Til det her forsøg, der skal vi bruge en jordprøve på ca. 50 ml. Vi skal bruge tre forskellige testglas. Et testglas til nitrogen, hvis jeg står ender op i hjørnet. Et testglas til fosfat, hvis jeg står P op i hjørnet. Og et testglas til kalium, hvis jeg står K op i hjørnet. Så skal vi bruge noget indikatorpulver, og til det der har vi de her tre forskellige farvede piller. Den lilla pille, der hører til det lilla glas med nitrogen. Den blå pille her, der hører til det blå glas med fosfat. Og den orange pille, der hører til det orange glas med kalium. Så skal vi bruge en pipette til at suge noget vand op på et tidspunkt. Og vi skal bruge en spatel til at røre rundt med. Så skal vi bruge noget vand, cirka en 200 ml, til at blande op i mors jord. Det er det, vi skal bruge. Det første, vi gør, det er så at tage vores jordprøve her, og vores vand, og så hælde op, sådan så der er et par centimeter til toppen. Sådan her. Så tager vi vores spatel, rører godt rundt, så vi får ligesom alt jorden blandet op i vandet. Og sådan, og så skal den faktisk lige stå i 5 minutter, fordi vi skal lige have jorden til at bundfælde sig, sådan, så der er noget rent vand, vi kan suge ovenover, hvor der er nogle næringsstoffer i. At vi skal bruge vores indikatorpulver, som er i de her piller her, og jeg starter med en orange pille. Skal vi lige have skilten fra hinanden, det gør man ved at dreje her. Sådan der, og der kan I se, der ligger det her indikatorpulver nede i. Det skal vi så have hældt ned i vores testrum. Der er to forskellige rum i de her testglas. Der er testrummet, og så er der sammenligningsrummet, og pulveret skal så ned i testrummet. Sådan her, så ligger det her nede i bunden af testrummet. Sådan. Det skal vi så også have gjort med vores lilla glas, vores nitrogentest, vores lilla pulver. Og så skal vi have gjort det med vores, hvad hedder det, fosfat, vores blå test, vores fosfattest, vores blå fosfatindikatorpulver. At det meste af jorden har bundfældet sig i glasset her, så derfor så har vi noget vand, der ikke er så mudret, som vi kan suge op med vores pipette. Så du stiller lige der. Så derfor så kan vi tage vores forskellige testglas. Jeg kan først tage mit fosfattestglas med indikatorpulver i. Og så kan jeg tage pipetten her og suge op, og så kan jeg tilføre vand til vores indikatorpulver op til toppen af vinduet her. Og jeg fylder også vand i sammenligningsrummet for at undgå, at der kommer flere forskellige variable. Når jeg så har fyldt op, sætter jeg låget på, der kan vi se, at der er to lige. Det til det lille hul og et til det store hul her. Så derfor så gør vi sådan her. Og klemmer godt fast. Og så skal den så rystes, sådan så pulveret bliver godt opløst i vandprøven. Der må man godt ryste 30 sekunder. Når pulveret så er opløst, så skal den stå i omkring 3 minutter, hvorefter den så vil have skiftet farve, alt efter, ja, der kan man så sammenligne med de her farver, der er herude, alt efter, hvor meget fosfat der er i, jo mere mørkeblå den her farve bliver, altså jo mere den kommer heroppe af, jo mere fosfat er der i min jordprøve, og jo mere lyseblå den bliver, jo mindre fosfat er der. Det samme det gør vi med vores kaliumtest og vores nitrogentest, nitrattest. Fylder begge rummene op med vand. Og så rystes i cirka et halvt minut. Og
De skal så også have lov til at stå i 3 minutter. At min nitrattest her, den er blevet let lilla. Det vil sige, at vi ligger omkring den her. Der er ikke særlig meget nitrat i, nitrogen i. Så kan jeg se, at min fosfattest derimod, den er blevet meget mørkeblå. Så det vil sige, at der er vi heroppe omkring. Der er rigtig meget fosfat i min jord. Og til sidst kan jeg se, at min kaliumtest her, den ligger også nede i det lave område. Jeg vil sammenligne farverne hernede næsten. Og det vil sige, at der er heller ikke særlig meget kalium i. Så på den måde kan jeg se, hvor meget næringsstof der var i min jord. Forsøget. Nu skal I skrive materialeliste til forsøget. I skal skrive forsøgsbeskrivelse, altså fremgangsmåden i punktform. Altså 1, 2, 3, 4, 5, 6, hvad gør man? Og så skal I skrive et arbejdsmetodeafsnit, der handler om jeres hypotese, jeres variable og jeres fejlkilder i det her forsøg. Og til sidst skal I give et bud på, hvilket emne man kan tale om, imens man laver det her forsøg.